Jeg laver et dannebro til mit værksted ud af palletræ med et brændt luk, der også er et værktøjsskab. Jeg tjekker altid lige over, når jeg bruger paller eller genbrugt træ med en metaldetektor. Den koster 200-250 kroner på Amazon, men mit stavblad koster 400 kroner, og bladet til høvlen koster 500 kroner. Så har jeg fået skåret dem ud og lagt dem op, så jeg gerne vil have dem. Så er det bare at give dem en stribe lim, og så få sat dem sammen, og så kan jeg give dem bejse bagefter. Jeg bruger bare almindelig bejse fra byggemarkedet, og jeg bruger halv vand, halv sprit.
tager jeg lige og sliber den på ydersiden for lige at fjerne de ru kanter, og ikke fordi at jeg har målt forkert, og den er for stor til at kunne være der. Hvad fanden? Efter et par dage endte jeg med at tage flaget af. Jeg kan bedre lige have mit værktøj fremme, så jeg kan se det og bruge det, i stedet for at have det bag ved en låge. Og så har jeg hængt Dannebrog over min kapsave, så det hænger midt i værkstedet, og jeg kan se det. Så 2 projekter i en, i stedet for kun et skab, så det er jo bare perfekt.